Vores søsterkanal TV2 Zulu har i aften premiere på et nyt comedy-show, nemlig Zulu Late Night Live. Komikerne bag programmet vil gerne vende op og ned på genren, og showets gæster vil da heller ikke blive mødt med standardspørgsmål og alt for alvorlige miner, men i stedet med satire og smerte. Ja, smerte, det er i hvert fald, hvad rygtet siger i TV2's kantine i disse dage. Hvad er det med noget smerte, og hvad er nu det? Det er en lille ting, som har bredt sig meget hurtigt, åbenbart. Ja. Det er en lille del af et stort show. Ja, en meget lille del. Men skal vi starte så, inden vi tager fat i smerten? For jeg bliver jo allerede udtrykt. Nu ser jeg den første hjælpskast hjemme. Det kan du også Nå, det er godt. Men så det er Signes ting. Så lader vi lige ligge lidt. Hvad er det, vi kan forvente af Zulu Late Night Live, som starter i aften? Jamen altså, vi har gæster i studiet hver dag. Det er meget live, kan man sige. Ja, det er meget live. Det er jo det. Det er jo helt frisk hver dag, og lige nu og her. Altså samtidig med, vores producer man laver en kop kaffe derhjemme, så vil vi så være der. Ligesom vi er her nu, faktisk. Har I planlagt noget? Vi har planlagt noget, men det er, altså, hende, der styrer kameraerne, hun bliver nogle gange lidt skør, fordi hun ved ikke altid, hvad der sker, også selvom vi har planlagt og lover, at skal nok men gøre I det har på lavet et par prøver sådan lidt, hvor alt er gået galt, og som det nu skal. Meget lange prøver. Ikke? Jo. En af de ting har jeg jo så læst mig til, for man kan læse lidt inde på jeres hjemmeside, som man kan forvente, det er at blive taget med ind og blive introduceret for voksenmobbeguiden. Ja. Hvor man skal hvad? Jamen altså, det er jo meget populært, det der med at mobbe, så vi vil gerne melde os i det der kor, så med nogle medløbere og forklare, hvordan man gør det bedst. Ja. Det der med, det er vigtigt at vælge nogen. Altså, der er voksne, der har glemt, hvordan god mobning er. Ja, lige præcis. Ja, man skal vælge nogen, der er svage, som det gør rigtig ondt på, ikke? Jo, det er klart. Det er meget ondt på en god måde, kan man sige, ikke? På en meget venlig måde. Det onde møder det gode, det lyset og mørket og sådan noget. Vi prøver bare at vise, hvor åndssvagt det er. Altså, og mobbe selvfølgelig, ikke? Ja. På en sjov måde. På en sjov måde. Har I inviteret så nogen ind, altså inviteret nogle overvægtige ind i mobber, eller hvordan kommer det? Det ved I. Nej, det gør vi på indslag, fordi så ved vi ikke, hvordan det ender. Nej. Hvis vi gør det live. Så lige den vi er meget venlige ved vores gæster, vil jeg sige. Ja. Altså, dem er vi glade for at have, så dem driller vi ikke. Nej. Kun meget lidt, nogle gange. En lille bitte smule. Jo. Hvem er det, der kan, altså hvis man skal sætte nogle kategorier på, hvem kunne være mobbeofre? Altså, hvad har I snakket om? Er det overvægtige, eller er det det er jo det klassiske, altså tykke, tynde folk. Dværge. Piger med små bryster. Ja, piger med store bryster. Ja. Dem, der bliver mobbet. Folk, der mangler. Ja. Folk, der har spillet nisser. Meget små nisser. Ja. Kunne også være, kunne det også? Ja, det kunne også være. Dem, hvor det er tarveligt. Altså, det er jo bare latterligt at mobbe, men dem, hvor er det ekstra latterligt. Men altså, nu vil jeg lige sige, det der med at spille nisse, det er jo faktisk det er rigtig cool. Ja. Har gjort det. Det er klart. Jonas bliver for eksempel mobbet ekstremt meget ved vores reaktion, hver gang jeg stikker. Super cool at være en lille bitte nisse, der taler mærkeligt. Ja, det er noget af det seje. Det er noget af det seje. Vi snakker, gør vi. Gammelbo. Rundt om den der. Fordi hvad er det som? Altså det her med den her smerteting, som der sikkert er mange, der ikke rigtig forstår, hvad for noget. Det er Signes ting. Nej, men vi har jo siddet og snakket om, hvad programmet skal være. Vi vil jo gerne have, at det er meget live, og vi vil gerne have, at man lærer gæsterne at kende, og de måske viser noget, man ikke er vant til. For dem til sådan at bryde ud af den der rolle, man er vant til at se dem i. Så snakkede vi bare for sjov om, at hvis der er noget, der gjorde virkelig ondt på dem, så kunne man i hvert fald se et eller andet om dem. Og så tænkte vi, lad os prøve det i en lille dummy, og så prøvede vi det, selvom vi synes, det var... Altså, det er jo en åndssvag ting at udsætte folk for smerte. Så tænkte Signe, lad os prøve det. Ja, det var ikke. Og så gjorde vi det. Så gjorde vi det, så var der nogen, der synes, det er sjovt, og så nu har vi dem med i nogle programmer. Ja. Det er meget dumt, men det er også meget sjovt. Ja, vi har det jo ikke med endnu. Nej, men du kan ikke stå med den der lukkede æske. Du er nødt til at vise, hvad du har i æsken, så. Men selvfølgelig, hvis der er nogen andre, der har tur det, så tur det jeg også. Skal jeg bare få væk, få den op. Det er godt, det kommer til at gå godt. Ja. Er du klar? Ja, jeg er klar. Det er ikke forberedt. Det er ikke for sjovt, det her. Nej, det er bare ikke forberedt. Du kan ikke smile? Nej. Jeg så starter smertetesten. Jeg er sikker på, at du tør, Mikkel. Prøv at komme med det her. Ja. Au! Det må man da ikke. Hvorfor griner man da ikke slå? Men hvorfor griner du, Mikkel? Man må ikke slå hårdt. Nogen, man godt kan lide at stå og snakke med. Går du videre? Selvfølgelig gør jeg. Er der nogen andre, der er gået videre? Ja. Men så gør jeg også. Det er kun første skridt. Vi har prøvet det. Kom her. Hvorfor griner du? Fordi jeg er bange. Det er angstens latter. Hvad er det, der er sjovt? Der er ikke noget, der er sjovt. Det er, som sagt, angstens latter. Hvad gør du nu med den der? Du sveder ud gennem din puder. Kan jeg se her. Gør det ondt? Ja. Går du videre? Ja. Det er jo dig frit, altså det er jo der er frit for at man skal bare pakke ud.
Ja. Hvis man ikke har lyst, så skal man bare sige nu. Så skal man sige sommerfugl. Tak, det gør ondt. Eller hej, det gør rigtig ondt. Du siger bare, når du ikke vil mere. Ja. Jeg synes, du skal. Og hvor er I så hen? Altså, hvis jeg nu er jeres gæst i aftens show, Så kan man spørge dig. Så siger man det. Det er jo alvor. Det er alvor. Det er ikke sjovt. Kom her med din arm. Så går du videre. Ja, hvis der er nogen andre, der går videre, så går jeg også videre. Husk, at man skal sige sommerfugl, hvis man ikke... Husk, når det er Sines ting. Det gør så ondt, det der. Det ved jeg godt. Ja. Det er jo ikke sjovt. Du kan bare finde ud af, Jeg hvor tror, meget du kan klare. tiden er snart gået, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Jeg tror også snart, tiden er gået. Nej, det gør du ikke, det der. Hvor meget tid har vi? I har kun 10 sekunder, tror jeg. Okay. Nej, det gør du ikke. Er du klar? Tør du? Ja, gør det bare. Det må man ikke i fjernsynet, Okay. der, tror jeg. Jeg ved godt, det er latterligt. Må jeg bare have lov at sige, sidste skridt er at klippe dine negle. Ja, men det kan du ikke, for dem har jeg bidt allerede. Prøv at se, jeg For bløder. langt ned. Nej, nu står... Ja, vi stopper her, og vi stopper her. Det tør jeg ikke. Prøv at se, du har slået hul jo med linealen. Ja, det er meget det må man dumt. jo ikke inde i fjernsynet. Det er meget dumt. Men af det kunne vi jo lære, at du er faktisk ret sej. Nå, tak. Ja, det synes jeg. Ja. Så nu har jeg sat synes jeg standarden også. for, hvor smertetærsken ligger. Ja. Smertegrænsen. Ja, det er smertegrænsen. Jonas, du er vært på aftens program. Sammen med Brian Mørk. Vil du have lov til lige at varme en lille bytte smule op? Det kan du gøre ved at tale over til kamera 2 lige at fortælle og introducere aftens program. Det skal nok i aften 22.50 på Zulu. Der kommer Zulu Late Night live, og vores gæster i aften er B.S. Christiansen og Lasse Remmer. Så se med, det bliver rigtig sjovt. Ja, det gør. Der er ikke mere vold. Det er slut med det.